Bianca, den her kategori, den ejer du. Så det vil jeg godt, det vil jeg godt, du ved. Det glemmer vi alt om. Hvis du ikke kan svare på den, så er der ikke nogen, der kan svare på den. Nej. Jeg har et sekund af en sang. Ja. Du har svaret på alle 10 spørgsmål, jeg har haft, uden at have brug for den mindste lille bit smule hjælp. Ja. Der er ikke mere hjælp at hente på ekspertspørgsmål. Nej, stop. Men du må gerne få din far til at hjælpe i baggrunden. Ja. Er du klar? Ja. Er din far klar? Far, er du klar? Han er klar. Et lille bit sekund. Ja. Det er musikquizzen. Rammstein quickquizzen. Det ene sekund. Kommer her. Ja, kan det passe, at det er mere fra Lifat? Bianca? Jeg har hjertestop. Bianca? Ja? Lyt godt efter. Ja. Ja, det er da! Sådan. Yes. Bianca, prøv at vi skal finde 20 gode skiver til dig. Ja. For det har du da retteligt fortjent. Ja, det lyder dejligt. Det lyder stadig som om, at hjertet står ikke stille på dig. Skal vi tage et par sms'er mere? Ja, det kan vi godt. Du er så sej, Bianca. Respekt. Er en gammel kone på næsten 54, men jeg kan faktisk også godt lide Rammstein. Så er der en her, der skriver, kan lige Rammstein for slakkermusik igen, og så er der nærmest en knytnæv med i sms'en.